Midtjylland. Et godt indlæg. Og en stor redning på Olofsson. Han skal på den igen. Adam Andersson! Fantastisk mål! Randers FC svarer tilbage og får 1-1 på tavlen her i Herning. Debutanten Adam Andersson scorer på den her. Og i forbindelse med den her scoring, så markerer Randers FC spiller og leder lige noget nede på bænken. Jeg skal se målet igen først lige her. Det var tæt på i første omgang. I anden omgang var der ingen tvivl. Det er godt sparket ind. Ja, det er godt sparket ind. Men ved du hvad, det starter med, at de står alt for dybt. Den her bold, der står de alt for dybt. FC Midtjylland. Og så kan man altid diskutere, om der er nogen, der skal komme på anden bolden, eller hvad ved jeg. Men det er godt sparket ind. Og her er en markering af en meget elsket Randers FC-medarbejder, der er gået bort alt for tidligt. Per Rasmussen, meget, meget vigtig mand i Randers FC.